Det er lige en gris, Annette. Hvad? Det er lige en gris. Okay. Ad, der spiller, eller fandt der for noget, der flyver i luften. Mine smukke øjne. Kender I den, drenge? Der er vist nok lige over. Hold bare Taliban. I am the Taliban. Så frækkede mig op. Det får jeg bare finger i øjet. Jeg skulle bare se, om du var levende. Det kan godt være, at du var blevet skudt, fordi der er jagtsæson herude. Ja. Der er små mennesker. Og jeg siger dig, de er farlige, de har gevær. Vi lever lige farligt herude. Vi er over mildvagttur. Kan I høre, hvad jeg siger derude? Hvad? Kan I høre, hvad jeg siger? Det er måske det sidste video, I ser os. Hvis ikke vi dør simpelthen. Vi kan bare dø i det her. Fordi der er jæger overalt. Der er jæger den vej. Den vej derude. Derovre. Og derovre. Der er nogle bomber. Jeg siger dig. Vi er syge hoved derude. Fuldstændig. Vi ligger her og venter på. Prøv lige at vente, det klør. Vi ligger her og venter på, at der kommer en kronhjort, så vi kan ses. Og vi kan måske dø. Så jeg vil bare lige sige til alle folk, vi elsker. Se min næse og mine øjne. Og ved du hvad? Vi kan dø. Ja. Og jeg siger det ikke for sjov. Vi kan dø. Vi kan virkelig dø. Se det på min mund. Vi kan dø. Dø. Du kan bare se nu. Vi var lige ved at dø der. Fordi... Jeg ved ikke hvorfor. Men det kunne vi. Vil du også sige farvel? Ha' det godt. Vi kan dø.